Jeg hedder Victor, og jeg er 99 år gammel. Jeg sitter her ved mit gamle eikebord i Trondheim, mens morgenlyset fra Nidelva kaster lange skygger over de hvidte papirarkene mine. Mange spørger mig, hvordan det er muligt at beholde et så skarpt sind og en så klar hukommelse, når man snart har levet i et helt århundrede. Svaret mit er, kanskje ikke det folk forventer at høre, for det handler ikke om kosthold eller gener, men om en nådeløs disciplin for hjernen. Gennem hele mit yrkesliv som professor i matematik og ingeniørvidenskab lærte jeg, at alt, som ikke bliver brugt, vil forfalde. Det gælder maskiner, det gælder bygninger, og det gælder i højeste grad det menneskelige intellektet. Jeg har set store genier visne bort, fordi de troede, de kunne hvile på sine laurbær, da de blev pensionister. De satte sig i godstolen og lod tankene vandre uden mål og mening, og i det øjeblikket begyndte mørket at sige ind. Min lærdom er, at hjernen er som en krævende og næsten tyrannisk muskel, som kræver tunge løft hver eneste dag for ikke at svinde hen. Livet mit tog en dramatisk vending, da jeg var 78 år. Jeg, som altid havde været den, som vidste svarene og som kunne regne ud komplekse formler i hovedet, blev pludselig rammet af et massivt hjerneslag. Jeg husker den kalde følelsen af at miste kontrollen over min egen krop, og hvordan ordene, som før kom så let, pludselig blev borte i et gråt tågehav. Lejene på sygehuset snakkede over hovedet mit, som om jeg allerede var en del af inventaret. De sagde til familien min, at løbet var kørt, og at det bedste, jeg kunne håbe på, var en rolig plads på et plejehjem, hvor jeg kunne sitte og se ud på hagen, til tiden var inde. De mente, at hjernen min var for gammel til at reparere sig selv, og at enhver form for intellektuel anstrengelse nå ville være direkte farlig for helsen min. De kaldte det en værdig afslutning, men for mig hørtes det ud som en dødsdom over alt jeg var. Jeg lå der og følte, hvordan den snikkende tavsheden prøvede at lægge se over tankene mine, men dybt inde i mig var det en stemme, som sagde, at hvis jeg giver op nå, så dør jeg længe før hjertet mit slutter at slå. Jeg nægtede at acceptere rollen som en passiv observatør af mit eget forfald. Da jeg kom lidt til hægtene, bag jeg sønnen min om at hente de ufærdige manuskriptene mine og min gamle skrivemaskine. Jeg husker, hvordan fingrene mine skalv, og hvordan bogstaverne på papiret så ud som uforståelige krukketær i begyndelsen. Det var en smertefuld proces, som krævede alt jeg havde af viljestyrke. Jeg tvang mig selv til at skrive en side hver dag selv, om hovedet dundrede af smerte og verden gik rundt. Lægene ristede på hovedet og sagde, jeg måtte hvile, men jeg vidste bedre. Ved at tvinge hjernen til at løse komplekse problemer, sendte jeg et signal til hver eneste celle i kroppen min, om at dette maskineriet fortsat er i brug, og at det ikke er klart for skroting. Det skete noget, som videnskaben sjældent snakker om, men som jeg oplevede på kroppen. Neuronerne mine begyndte at finde nye veje, og hjernen begyndte at bygge broer over de skadede områderne, fordi den havde en opgave, som måtte løses. Det var ikke medicinene, som reddede mig, men det faktum, at jeg nægtede at slutte og tænke hardt. Hjernen var hater kedsomhed, mere end noget andet. Hvis du lever et liv i faste spor, hvor hver dag er en tro kopi af den forrige, vil sindet dit begynde at gå i dvale. Mange ældre i Norge i dag gør den fejlen, at de tror, de sparer på kræfterne ved at leve et forudsigbart liv. De går den samme turen, ser de samme programmerne og snakker om de samme gamle minderne. Jeg kalder det at leve i en mental grav. Når du slutter at lære nye ting, begynder de neurale koblingerne at tørke ud, som gamle rødder i tør jord. For at holde sig ung må man opsøge det ukendte og det vanskelige. Jeg begyndte at lære mig gammelgræsk, da jeg var 85, og jeg tog op oliemaling, da jeg var 90 selv, om jeg aldrig havde holdt en pensel før. Det er i den kreative kampen, hvor man risikerer at fejle, at hjernen virkelig gnistrer. Det at skabe noget fra ingenting kræver, at hele hjernen samarbejder fra hukommelsen til de emotionelle centrene, og det er dette, som holder liv i det indre lyset. Vi må også snakke om de giftige tankene, vi bærer på. Gennem mit lange liv har jeg set, at vi ofte er vores egne værste fiender. Mange bruger pensionisttilværelsen til at tygge på gammel bitterhed og uretfærdighed, som skete for flere 10 år siden. De plejer sine fornærmelser, som om de var kæledyr, og dette skaber dybe spor af negativitet i hjernen, som fører ret til sygdom og depression. Det er et bevidst valg, man må tage hver eneste morgen.
Man må tvinge tankene over på det, som giver vækst og glæde. Det handler ikke om at være naiv, men om at forstå, at din mentale tilstand direkte påvirker din fysiske helse. Jeg har set forskere, som var geniale i sin fagfelt, men som døde alt for tidligt, fordi de var fortæret af misundelse og nark. Sindet og kroppen er uadskillelige, og hvis du fylder hovedet med mørke, vil kroppen din følge etter. Men intelligens alene er ikke nok for at leve et godt og langt liv. Jeg har set mine kolleger ved universitetet, som levede udelukkende for tanken, og glemte, at hjernen sitter i en krop, som trænger bevægelse. De satte bød over bøgerne sine i 10 år, og endte op som kæmper på lejrfødder. Min andre store regel for et værdigt liv er, at fysisk aktivitet er drivstof for hjernen. Selv når som jeg nærmer maj 100, går jeg mine daglige ture uanset vejr og vind. Bevægelse øger blodgennemstrømningen og udløser stoffer i hjernen, som fremmer nyskabing af celler. Det er en gensidig afhængighed, der tanken trænger bevægelse, og bevægelsen trænger tanken for at have retning. Et balanceret liv er et liv, der du både løser en differentialligning og hugger din egen ved eller går en rask tur i skoven. Når jeg ser på dette ufattelige værket, som menneskesindet er, kommer jeg ikke udenom tanken på, at det må ligge en højere mening bak. Det er et instrument, som er så fintunet og så kraftfuldt, at det ikke kan være et resultat af rene tilfældigheder. Det er en gave, vi har fået forvalte, og det er vor pligt at holde dette instrumentet stemt helt til tæppet går ned. Det er så alt for let at give etter for latskab og lade tungsind overtage, men det er et svigt mod selve livet. Hver dag er en mulighed til at lære noget nyt, til at se en situation fra en ny vinkel, og til at være et lys for andre. Jeg vil opfordre dig, som hører på dette, til at tage et opgør med dine egne vaner. Hvis du føler, at livet har blivet en rutine, så bryt den i dag. Ikke vent til mandag eller til næste år. Find frem den bogen, du altid har tænkt var for vanskelig, eller ring den vennen, du ikke har snakket med på år på grund af en bagatelmæssig stolthed. Hvis du vil følge mig på denne rejsen mod en mere bevidst og vågen alderdom, så bliv en del af mit fællesskab her på kanalen. Jeg deler ikke teorier fra bøger, men erfaringer fra et levet liv med alle dets sår og sære. Del denne historien med nogen, som trænger at høre, at det aldrig er for sent at starte på nyt eller at udfordre sig selv. Jeg venter spændt på at læse deres tanker i kommentarfeltet nedenfor. Fortæl mig, hvad du har tænkt at gøre i dag for at give hjernen din en skikkelig udfordring. Skal du begynde på et nyt kurs, eller skal du endelig gå den turen, du har udsat så længe? Kanskje du skal tilgive nogen og kende, hvordan tyngden slipper taget i brystet dit. Jeg læser alt deres skriver, fordi deres historier og deres engagement giver mig den energien, jeg trænger for at fortsætte at skrive og dele min visdom. Tag vare på sindet deres, for det er deres mest dyrebare eje. Og husk, at så længe du lærer og skaber, så lever du på ordentligt. Jeg glæder mig til at høre fra dere, og til vi ses igen her for næste samtale om livets store mysterier.